Hvad er det, du har fået, Martha? Den der. Den næste bog, du har skrevet, ja. Må jeg læse? Lige ved et øjeblik. Jeg tror gerne, hun lige selv vil se den først. Så det er Marthas anden udgivelse gennem Alkalær. Må Jonas se tv i en lydret? Den er også 100% lydret, ikke? 100% lydret med op til 5 bogstaver. Ja. Ja. Ja, værsgo. Så. Hvad koster den, Martha? 75. Ja, man kan købe den af Martha til 75 kroner. Det her er godt til. Det er rigtig flot. Det er, hvad hedder tegneren? Det er ham, der har tegnet det er tegneren, der har tegnet Angry Bird, som har illustreret den. Og han hedder bare Jorge. Jorge Santillan. Der er ham, der har tegnet også Angry Birds. Prøv at se, man kun ser en af dem. Ja. Og så har jeg også fået resten af den der. Hvad er den anden? Nå, ja, så har du fået... Så har du fået næste sæt også, ja. Ja. Jeg har fået nogle stykker af dem her. Fantastisk. Ta-da. Ja. Så kan man lære at lade være med at kalde folk idioter. To forkælde lydret. Hvad er det, den handler om? Kan du fortælle om det? Den handler om, at de sidder og ser tv, de her to. Jonas og Linnea. Og så sidder de og ser tv, og så kommer der den her pilot. Og han flyver. Og så flyver han, og så falder han ned i en mudderpøl, så de kalder. Og så de siger, mand, han er en idiot, ham der. Han kunne ikke engang blive nødt at stå på et fly. Og så er det så, at han kommer ud af fjernsyn, og så siger han, så pas nu på I to, pas på min magi. Og så trækker han dem ind i fjernsynet. Og så ender de så ned i den der mudderpøl. Og så er det faktisk, at Linnea, hun siger, Jonas, pas på pilot, Tim. Slå nu løs, du kan jo judo. judo. Og så kommer han som en kæmpe i stedet. Så sådan der. Og så siger han, okay. Og så gik de så over til bare sådan at sige, BB-pilot, Tim, BB, må vi gå nu? Og så skulle de så sidde der og sidde og sige, undskyld, vi er meget ked af det. Og så spørger han, må du sige idiot, Linnea? Næh. Må du sige idiot, Jonas? Næh. Skal du ikke give hele plottet væk, jo? Ja, okay. Så ender det helt godt, og så kommer de og væk. Krammer. Ja. Der skal jo lige være lidt spænding til sidst. Ja. Så det hele ender godt. Jamen, jeg sætter.